er god til at spille 3 på stribe? Om jeg er god til at spille 3 på stribe, men jeg er fucking ringe til det. Jeg ved ikke engang, hvad det går ud på. Er det kryds og bolle? Og så starter man. Man skal altid ligge en brik i midten til at starte med, og så videre. Nej, men hentyder du til noget? Ja, tredje derbysejr ud af 3, ikke? Ja, jamen så kan man jo decideret konstatere, at det er jeg god til. Prøv lige at tage os igennem det her. Sidste gang var det Jonas, der fik lov til at afgøre det her. Nu kommer du ind her efter lang tid ude med skade og så videre. Så du går på det hele? Jo, men jeg var ikke med sidste gang, så den fik Jonas lov til at afgøre. Jamen sæt nogle ord på det. Altså, vi havde det svært. Brøndby var gode. Men vi viser en ekstra kvalitet, som vi har i holdet i to situationer, og den lukker vi kampen på. Robert, utrolig afslutning, og behøver jeg sige, at nummer to er faktisk også sværere, end det lige ser ud til. Så der er ikke så meget mere at sige, og så forsvarede vi rigtig godt resten af kampen. Stor cadeau til de 4 forsvarsspillere, som så senere blev til 5 i løbet af kampen. Så er det, som kom ind og gjorde det rigtig godt også. 3 vigtige point for os. Rigtig lang tid siden, du scorede sidst. Efter alt det fokus, der har været på dig i den her uge, hvad betyder det så at score i dag? Ja, det er klart, spiller, der gerne vil være med til at bære et hold, og som spiller, der lever af at være afgørende, så giver det et pusterum og en frihed. Jeg håber bare, at jeg kan tage det med videre til de kommende kampe og til resten af slutspillet. Det er det eneste, der er at sige til det. Lige nu føler jeg mig mere fri, end jeg gjorde i morges i hvert fald. Og det er sådan lidt det at være en kreativ spiller. Lidt på til fansens opbakning herude. Jamen, hvad skal jeg sige? Eksemplarisk. Altså, det var, som det altid er. Altså, det var bedre end bedst, Jamen, de holdt sig for gode til at inddrage noget som helst af det, som har fundet sted i løbet af ugen, men var bare pisse stærke på det, de skal være, og bakke os op. Så bliv ved med det, kan jeg kun sige, men det tror jeg ikke, jeg behøver at sige. Det kommer helt af sig selv. Og det kommer om 3-4 dage igen. Skal torsdag, guldduel mod Midtjylland i Telia Parken. Hvordan ser du frem til det? Jamen, vi ser meget frem til det. Nu nyder vi lige det her resten af dagen, så restituerer vi i morgen, og så er det med at få alle spillere klar til at spille sæsonens største kamp indtil nu. Det skal vi kunne håndtere. Det er sådan programmet, det ligger, og vi gør alt, hvad vi kan for at blive klar til at tage en sejr mod Midtjylland på torsdag. Og så kan det godt være, at vi ikke skal spille 3 på stribe der. Måske noget ludo, så vi kan slå Midtjylland hjem, eller hvad? Skal vi blive nemme det? Ja, vi kan godt spille ludo, men så spiller vi med Anders Mattesens regler. Som er? Hvad snakker du om? Har du aldrig set, hvad snakker du om? Jo, det går nok, det er længe siden. Hørt, hvad snakker du om? Hedder det ikke, hvad snakker du om? Jo. Det er noget med høre, ja. Spiller ludo med sin søn der. Hvis vi spiller med de regler, så vinder vi nok på torsdag. Held og lykke. Tak fordi du griber den til at starte med.